I lag. Det lugter over hele. Og så er der lidt rejefad. Og så har vi et lille stykke ribbensteg og lidt hjemmelavet dunser og lidt lille bitte små medisters ting. Og så er vi klar til at gå til. Og så er der hjemmelavet rødgrødssalat, og Morten har lavet hjemmelavet Bønne og avocadosalat. Nice. Og varm leverpostej med bacon. Har I det også? Og varm rugbrød. Ja, det har vi. Nå, jeg er bedst. Så det var det, vi har med. Det tror jeg, vi skal overlade ordet til Dorte. Vi har laks med, og med sådan noget sender med begravet, tamramiddag. Og så varm leverpostej, og Thomas har lavet frugtsalat. Lækker. Og ost. Ost. Super. Ja, jeg har bragt det her. Nu er der ikke mayonnaise. Og du har bragt det her. Mayonnaise. I hvad? Frugtsalat. Mayonnaise. Det er godt. Det er når man kommer på æg. Sådan gør man Det gør det. Men så er det Gimle har lavet, eller skal lave, nudler med oksekød og grøntsager, og så noget koldt forårsruller. Og så er det daler med bacon. Ruller. Ja. Og så er der julesæl og rødkål med aprikos og cashewnøs, appelsiner og granatæbler. Okay? Så er det en der. Og så hjemmelavet frikadeller. Der er måske kun et halvt stykke på mad, så I skal lige skære over. Fordi det er temmelig lidt større. Det går lige. Ja, det er bare det. Mor, vil du sige noget til Troels? Hej Troels. Hej, jeg savner dig. Ej, du må ikke sende alt det der til Troels. Han får det dårligt. Se, det er mad. Prøv lige at se her. Havde vi en aftale i år? Hundehoved. Men Troels, du kan jo hygge dig over, at du ikke får ondt i hovedet. Sidste år fik jeg også dårligt. Ja, så man bare lidt dårligt. Der er jo et senere på dagen en videohilsen fra Troels, som vi leverer på fladskærmen. Er det den, du fik juleaften? Er det den der med jordbær til sidst? Det er en ny og opdateret. Er det en ny en? Okay. Og så ud over mad, så bliver vi nødt til at skal røre os. Og der har vi haft en lille aktivitetsudvalg, der så lige er skrumpet ind til Anne. Stærkt hjælp med kælden, tror jeg. Jamen, julefrokostkomedien. Efter fisken, der kan I godt gøre klar til noget numseleg. Hvor vi er delt op mod kvinder mod mænd, og vi er jo godt klar over, hvem der vinder jo. Det er jo det stærke køn, kvinderne. Men jeg synes stadigvæk, at mændene lige skal forberede sig lidt og gejle sig lidt op til det. Og så skal vi have en Wii Sport Resort Table Tennis Tournament 2009. Og der står allerede, hvem I skal spille mod derovre, og så går det simpelthen bare ud til vinderen, og det kommer efter. Og der kan ikke ændres på spilletyper. Nej, og alle skal spille. Så jeg skal lige spørge, foregår det udenfor eller indenfor? Indenfor. Okay, ja. Og Tjøj og mig skal spille mod hinanden. Skal vi det? Okay. Og dem, som har lyst til at gå en tur efter det hele, er velkommen. Så tror jeg, Morten gerne vil ud og gå en tur. Ikke mig, jeg rører mig ikke. Jeg vil heller ikke. Vi har ikke støvler. Er der nogen udover Annette, der skal afsted til et bestemt tidspunkt? Det er måske rart at vide. Og hvornår er det? Hvad er det? Ja, der skal